guys, i dag vil vi gerne lave et pebernøddekast. Sådan den der vi kaster, og så... Og så så skal man kaste den anden, til hinanden. Så skal den anden skrive på munden, og så skal man så kaste og se, hvem der får skiberne i munden. Ja, og på en måde, så det er ikke sådan rigtig nogen challenge. Det er for sjov. Og det er den 12. december. Så. Den 12. december. Og vi starter, og vi har 5 kast hver. Ja. Og så ser vi, hvem der er flest. Så vi er klar lige om lidt. Okay, er vi klar? Ja. Oh my god. Og det første, det var et mis. Prøv med mig. Det er altid held. Vi skal gå lidt over til venstre. Okay. Jeg må kigge. Hvor er den der? Nej, det var min pen. Jeg kan bare høre det der. Okay, er du klar? Ja. Oh my god. Og lad os køre her. Du skal her. 1, 2, 3, nu. Nej, so close but so far away. Okay. Så er det min tur. Ikke snø. Du kaster ikke så godt, synes jeg. Nej, det er min... Au. Er du klar? Ja. Det er på den der vej, okay. Seriøst, jeg havde den her. Jeg prøver igen. Okay. Jeg har skilles. Det er bare mig. Skilles bare Niels. Okay, mig. Det er helvede over. Kæft, det er dårligt til at kaste, okay. Nej! Pis. Prøv igen. Skal jeg tyre? Prøv. Nej, ikke sådan hårdt, bare sådan... Hvor hårdt? Bare sådan, at du sådan... Oh my god, hvad har du gang i? Hvad har den dreng gang i? Og det var alt for vores challenge time i dag. I dag var Nico. Så håber jeg, at videoen